piger, og velkommen til den her video. I den her video, der vil jeg få Maria, min veninde, til at lægge makeup på mig. Det kommer sikkert til at blive rigtig godt. Og vi har sådan pænt meget makeup. Til at starte med, der bruger jeg Hide the Blemishes Concealer af Rimmel London. Meget lys. Det er en Sand Color 002. lige gør sådan der. Jeg skal bruge den her sådan lidt af hvert over hendes ansigt. Og den her til under øjnene, fordi det får ens øjne til ligesom at virke mere vågen. Og normalt så vil folk måske bruge sådan en helt vild pæn børste. Jeg er sikker på at Simon også har en et eller andet sted. Men jeg bruger Swank. Og ja, nedenunder. By the way, det her det var fra Superstay TM 24 Hour Concealer for Maybelline New York. I look beautiful. Make the pop go rock with a love this deep. We don't need no sleep, and it feels like we could do this all night. Maria, hun stak lige der børste i håret på mig. Jeg bruger Laura Page Cream Powder Makeup i farven nummer 5 Translucent. We could do this all night. Det er min Elizabeth Arden Red Door palette, som jeg har fået med deres beauty box. Hvor der sådan set bare er 6 farver i, og så er der en blush, og så er der sådan en highlighter. Yeah, everything is alright. We got the keys to open paradise. Yeah, paradise it feels like. That shit happens. Og det er godt nok en highlighter, men vi bruger det alligevel til midten af øjet, fordi det er meget pænt. We could do this all night. We could do this all night. Og jeg bruger den der Beach også, et eller andet. Den brune af dem under hendes øjne, for ligesom at give lidt mere fylde til øjnene. Først bruger du en Gush Regard Intense Mascara. Det gør basalt, at hendes øjenlåg ser længere ud. og så bruger hun bagefter den her Essence Get Big Lashes. Oh, with the months under the summer skies, the summer skies. The seasons change, our hearts will stay the same, yeah, stay the same. We got that burning feeling, starting fire. Give it a shot, let's make it hot. Come. Så bruger jeg BC Body Collections Multicolor Palette. Og der skal vi bruge Snow. Det er bare sådan Hvid. grøn. Og den bruger vi til at highlight det engelske del. Oh, baby, we can hit the lights, make Farvebrunen, der bruger jeg Gush Naked. the wrongs turn right. We can smash the clock, make the Og ja, samme palet. pop go rock. With a love this deep, we don't need no sleep, and it feels like we could do this all Jeg kan ikke finde ud af det. Okay, jeg kan ikke finde ud af det. Jeg er faktisk god til det. night. We could do this all night. Yeah, everything is alright. Og det her, det er så mit final look. We got the keys to open paradise. Yeah. Tak fordi I så med, og I må meget gerne subscribe og like, og så vil det være det til Marias YouTube. Vi snakker laver en ny en. Goodbye!